Hører King of Gamesight, vi er det her Kasper Kus i toppen med 17 point. Den kan ikke aktivere en dækket, men kan aktivere ved den. Ja. Så jeg først tænker baseret på leje... Prøv at se, at det er light. Du bliver også videre til, at det er flash. Hvad er kæden så? Jeg har en ting. Jeg tager nok på hånden. Jeg spiller som bøn, men jeg aktiverer om først. Hvad kan jeg så gøre? Altså... koster resonerende til ham. Så den der, kan jeg ikke aktivere endnu, på grund af, at den der, den skal lige være færdig på. Så den vil jeg gerne prøve at spille sig sammen, den ligger jeg. Så aktiverer den der. Op på hånden. Det er altså også godt, at det giver. Det er jo så kæden af. Men og så giver den sidste ting. Den der tænker skal være stoppet. Ja. Okay, vi giver den af den her ting. Og den her gerne. Du aktiverer Royal Oppression på Genix, eller på Tenko, eller hvad gør du? Kan jeg gøre begge to? Det er lige forklare mekanismen igen så. En gang til. Okay, men altså han skal returnere et kort for at få special zombie. Ja. Den kan ikke aktivere endnu, fordi at, vi er lige midt i med at få den der special zombie. Ja. Så siger du, jeg vil godt aktivere FaceTime og Royal Oppression. Ja. Så negerer den der. Ja. Fint nok. Så lyder den. Ja. Nu vil den der, så er den der allerede udsolgt færdig. Den der ligger fast bestemt. Så vil den der gerne prøve at aktivere, for at kunne special summon din tænker. Ja, så negerer den også.
Ja. Fint nok. Men den her bliver så ikke holdt? Nej, den bliver udlagt. Okay. Så den her, den agerer udlagt. Godt så. Kun ind i dækket, du ikke kan destroye på. Godt så. Turbofax Cyberman 28 af Kasper Peter Petersen og Rasmus Lett og Kasper Hus og Simon Andersen og den her. Jeg får det til 23,50. Hvor meget siger du? 23,50. Mig? 60. Nej, hans. Han har mit liv. Når han mistede det til? Hvis jeg er 23. Det har han gjort, fordi han havde 47, efter han havde brugt Blood Pressure 2 gange. Så han måske lige op til mig. Det har først, at kommer ned på 63. Hvis jeg er 23. Så 47, så 23,50. Ja, hvis jeg er næsten. Det var også det, du havde, eller hvad? Det har været 100 point i deres sted. Ja, nok. 3.000, 4.000, 6.000. Ja, det er jo. Jeg angriber bare med kanonmusher. Tag det alt. Så jeg er 100 tilbage. Jeg har 73. Ja, har du 72. Hvor meget har Sine? Hvor meget har du tilbage? Hvor meget har Sine angreb? Har han 25? Ja, og lige, ja. Lige præcis 72. Ja. Og Sine angreb, tænker, der fik du åbnet noget skade. Ja, og så får du 72. Tak for spændet, Daria. Jeg lover det.